Hej, det er Palle Meinke, og på utallige opfordringer vil jeg nu vise det her sårestræk, hvor man strækker først den ene side af såresten, og så den anden side af såresten. Det eneste du skal huske på, når du laver det her, hvis du laver det efter en hovedmåltid, skal du nok lige vente 4 timer, fordi ellers så skader det mere end det gavner. Men det ser sådan her ud. Du kigger på dine tommelfinger. Strækker du så meget bagud, du overhovedet kan. Og sørg for hele tiden at ånde så dybt du overhovedet kan igennem næsen. Og når du når yderpunkten, så strækker du den lige lidt længere. Op over hovedet. Stræk så højt du kan. Strækker du den lige lidt længere igen. Så drejer du hoften frem. Strækker igennem. Så drejer du hoften tilbage. Strækker helt igennem. Så tager du den i ligestilling. Strækker ned til siden. Så går du tilbage. Så knækker du den. Drejer du baglæns. Drejer hoften frem. Drejer hoften til siden. Tager den i ligestilling. Og drejer ned. Alt hvad du kan. Giver den lige et ekstra nøk. Sørg for at fokusere på at få åndedrættet så langt ned som overhovedet muligt. Så kører du vejen tilbage. Og ender i udgangsstillingen. Så tager du den anden side. Bagud så langt du kan. Et lille nøk ekstra. Op over hovedet. Et lille nøk ekstra. Drej hoften frem. Drej hoften bagud. Og i ligestilling. Ned til siden og stræk igennem. Tilbage til udgang. Lav knæk. Læn dig bagover. Hoften frem. Hoften bagud. Og ligestilling. Ned til siden. Stræk ekstra igen. Så går du tilbage. Slutter i udgangspunkt. Nu har du strukket begge sider af hele såresten. Så lige for at komme i lige væk, så strækker du op alt hvad du kan. Ånder så dybt du overhovedet kan igennem det. Og så herfra, så kan du selv lægge yderligere stræk på. Jeg siger tak fordi du så den her lille video, og vi glæder os til at se dig på et af vores workshops på et senere tidspunkt. Hej hej.